Space, the final frontier. These are the voyages of the Starship Enterprise. Its 5-year mission to explore strange new worlds, to seek out new life and new civilizations, to boldly go where no man has gone before. Velkommen til Filmz TV. I sidste uge fejrede Star Trek-franchisen 45 års jubilæum, og det fejrede vi i dagens udsendelse med et kort kig på den succesrige rumsagas historie. En rumsaga, som efterhånden består af 11 spillefilm og 700 tv-afsnit, for ikke at tale om talløse bøger, tegneserier og computerspil. Det er et stort og næsten uoverskueligt univers, som vi vil forsøge at gøre forståeligt for de uindvidede sjæle. Men før vi rejser ud i det ydre rum, drager vi først ind i biografens mørke og kigger på ugens nye premierefilm. If I drive for you, you give me a time and a place. I give you a 5-minute window. Anything happens in that 5 minutes and I'm yours, no matter what. I don't sit in while you're running it down. I don't carry a gun. I drive. Ryan Gosling spiller en gådefuld mand, som om dagen arbejder som stuntmand, mens han om natten kører for kriminelle, der ønsker en sikker og hurtig exit fra diverse røverier. Som enhver eksistentialistisk helt bliver han bragt ud af sin veletablerede sikkerhedszone, da han bliver forelsket i den kønne nabo og deltager i et røveri, der går galt. Vi fornemmer nogenlunde, hvor historien er på vej hen, men interessen indfanges ikke desto mindre ved at se den danske instruktør Nicolas Winding Refn sammenblande bløde følelser og ekstremt brutal vold til en bizarre, uafrystelig mosaik, og ligesom i Valhalla Rising får man følelsen af at overvære et storladent skæbnespil, hvor tingene nødvendigvis skal og må ende, som de gør. Hvad der først og fremmest gør Drive til en opslugende oplevelse, er imidlertid selve udførelsen. I en tidsalder, hvor actionfilm på actionfilm forsøger at overdøve os med endeløst rabalder, er Drive en lettelse. Drive tyr hverken til dyre computereffekter eller vilde eksplosioner, men den velovervejede kombination af billeder og lyd gør det umuligt ikke at blive suget ind i fortællingen. For en filmelsker er dette en våd drøm i fuld størrelse. Refn har stået bag flere fremragende værker, men Drive er ikke desto mindre danskerens bedste film til dato og en født kultklassiker. Sjældent er fløjlsbløde kærlighedssange og knuste kranier gået så smukt i spænd. 6 stjerner. Ja. Det er svært at være teenager. Og hvis man ikke allerede vidste det, så er der en god chance for, at et utal af film står i kø for at bekræfte det. Hormonerne raser rådvildt rundt, man har altid det forkerte tøj på, far og mor er pinlige, og kærligheden umulig. Alle de klichéer har Rune Schøtz debutspillefilm et dejligt forfriskende blik på. Skyskraber er noget så eventyrligt som en poetisk ungdomsfilm med et storbankende sorthumoristisk hjerte. Skyskraber er en fin og finurlig fortælling fra den rådne banans overdrev. Helt derudefra, hvor ikke engang kraverne orker at flyve. Hvor slut 70'ernes klund stadig er højeste mode, og den blå termojakke er uniform fin. Rune Schøtz film foregår i et mærkeligt vakuum, hvor man ikke rigtig kan sætte fingeren på, præcis hvor og hvornår vi befinder os. Et sted, hvor tiden måske er gået i stå, og det er et enormt plus. Historien om den dagdrømmende teenager Jon og hans blinde forelskelse Edith, der prøver at løsrive sig fra et sæt absurde forældre, løfter sig således over det banale og bliver ligefrem småuniversel. Nok er visse elementer lige overgivet nok, men det overordnede indtryk er af en helstøbt fantasifuld film, der fabulerer sprudende og fintfyldt over det at gøre op med den trygge varme rede og flyve ud, helt op for skyskraberne rammer himlen og finde sig selv. 5 stjerner. Mitch og Dave har været venner lige siden de var helt små, men efter high school er deres liv gledet i vidt forskellige retninger. Mitch er en single charlatan, mens Dave har fået kone og 3 vilde børn. De misunder hinandens liv, og efter et møde med en ønskebrønd bytter de krop. Humormæssigt forekommer Hvis jeg var dig lidt for triviel og barnlig i starten. Og selvom det humoristiske niveau altså højnes undervejs, så falder forbavsende mange af vitserne igennem, når man tænker på, at så talentfulde komikere som Jason Bateman og Ryan Reynolds har hovedrollerne. Det tyndbenede forudsigelige manuskript
forhindrer altså duoen i at komme helt op på det tårnhøje niveau, hvor de normalt hører hjemme. Filmen undgår heldigvis anelange moralprædikener, og især en velspillende Leslie Mann fungerer som åndehul i en ellers lind strøm af putter-patter-jokes. Hvis jeg var dig er en let fordøjelig drengerøvskomedie, og når den indimellem er sjov, så er den da også rigtig sjov. Men selv ikke det fornemme cast eller talentfulde filmhold formår at tvinge filmen op på samme niveau som andre film af samme slags. 3 stjerner. Space. The final frontier. These are the voyages of the Starship Enterprise. For nøjagtigt 45 år og 1 uge siden blev det allerførste afsnit af den allerførste Star Trek-serie transmitteret på amerikansk tv. En masse Star Trek er blevet produceret siden da, senest J.J. Abrams succesrige reboot fra 2009, som har fostret en hel generation af spritnye fans, de såkaldte Trekkies. Det er næsten utroligt, at så mange timers underholdning er sprunget ud af Gene Roddenberrys tankespind. Roddenberry, Star Treks skaber, blev født i 1921 som søn af en politibetjent, og han fulgte i sin fars fodspor. I 1941 meldte han sig ind i den amerikanske hær, hvor han fløj i alt 89 missioner som pilot under 2. verdenskrig. Roddenberry blev dekoreret med det prestigefyldte Distinguished Flying Cross, såvel som en Air Medal. Og i 1947 fik han en helt særlig hædersbevisning ovenpå en spektakulær redningsaktion efter et flystyrt i den syriske ørken. Måske var det alle Roddenberrys rystende oplevelser som betjent og soldat, der fik ham til at drømme om en fremtid, hvor krig, racisme og intolerance var en saga blot. Roddenberry bevægede sig ind i tv-branchen med en drøm om at lave et tv-show, der var en mere moderne og realistisk udgave af Jens Lyn. Han fik lov til at lave en pilot til sit drømmeprojekt Star Trek, men selvom tv-selskabet godt kunne lide afsnittet, så fandt de samtidig piloten for intellektuel, og de er meget svært ved at acceptere Roddenberrys futuristiske drøm, en fremtid, hvor mennesker af alle nationer, racer og køn samarbejder i fred og fordragelighed. Fjern kvinden som er næstkommanderende, sagde de lige frem til Roddenberry. Det er dybt urealistisk at tro, at kvinder kan få så magtfulde roller nogensinde. Men Roddenberry holdt fast i sine ideologier, og han fik samtidig lov til at lave endnu en pilot, en mere underholdende og eventyrlig en af slagsen, og den blev godt modtaget, og derfor begyndte den første sæson af Star Trek den 8. september 1966. I manges øjne er den oprindelige Star Trek-serie synonym med teatralt skuespil, tudegrim make-up og billige papmaché-kulisser. Kort sagt, kitsch er aller værste skuffe. Men det er også utroligt let at dømme Star Trek på baggrund af ultrakorte YouTube-klip, som håner seriens pyjamas-lignende uniformer og forældede effekter. Men tillader os at ty til en fortærsket kliché, det er det indeni, der tæller. Star Trek, ligesom alt andet, er et produkt af sin tid, men bag facaden gemmer der sig altså nogle af de absolut bedste fortællinger, som genren nogensinde har mønstret. Serien foregår i det 23. århundrede. Her repræsenterer rumskibet Enterprise en føderation, der består af hundredvis af racer, hvis fælles mission er at udforske verdensrummet og løse diverse intergalaktiske stridigheder på fredelig vis. Løsningen på disse konflikter bliver som regel fundet af besætningens hellige treenighed, som består af Kirk, den følelsesladede overlæge Leonard McCoy, og den skarpsindige Mr. Spock, som er halvt menneske, halvt Vulcan, en race, der for længst har forkastet følelser til fordel for logik og fornuft. Hvor størstedelen af 60'ernes science fiction film og serier primært beskæftigede sig med opgør mellem gnævne soldater og spøjse rumvæsener og eller robotter, var Star Trek-forfatterne mere ambitiøse og mere interesserede i datidens reelle problemstillinger. Derfor bød serien ikke blot på kontant underholdning i form af håndgemæng og rumskibsdueller, men også historier, der både direkte og indirekte granskede alt fra racisme og diskrimination til den kolde krig og USA's indsats i Vietnam. Sådan her beskrev Trekkien Eric Bana i sin tid Star Trek, da vi mødte ham i Paris i 2009. The TV show I was very familiar with because it was very popular when I was a kid. So the overriding thing for me was just, the strength of those characters and Kirk and Spock, and the universal nature of the crew of the Starship Enterprise. To me that was always like the United Nations. And I think that's why it survived, and I think that's why it was so iconic. It was always character-driven, was never really action-driven. I don't remember much action from the TV show. I just remember it all being about the relationships. Serien udfordrede tabuer på ugentlig vis, og tv-historiens allerførste kys mellem en sort og en hvid hentede endda også i Star Trek. Og i afsnit som Let That Be Your Last Battlefield,
hvor to rumvæsener jager hinanden udelukkende på grund af deres forskellige hudfarver, blev racisme for alvor gransket. Seriens unikke og utopiske fremtidsversion gjorde Martin Luther King og selveste Dalai Lama til selvudråbte fans. Men i 1960'erne var Star Trek altså ikke nogen seermagnet. Seertallene var lave allerede fra starten, og de blev ved med at dale, indtil producenterne trak stikket ud på serien efter dens anden sæson. Men en brevkampagne blev efterfulgt af en enorm demonstration, hvor tusindvis af mennesker protesterede mod lukningen af serien, indtil NBC var tvunget til at give grønt lys til en tredje sæson. Men NBC agtede stadigvæk at aflive serien snarest muligt, så de ændrede seriens sendetid til fredag aften kl. 22, hvor praktisk talt ingen af seriens faste seere, hovedsageligt unge mænd og kvinder, var hjemme. Gene Roddenberry forsøgte at ændre NBC's standpunkt ved at forlade serien, men tv-stationen var ligeglad med Roddenberrys bluff, så Roddenberry havde næsten intet at gøre med den tredje sæson, som dalede markant i kvalitet, indtil serien endelig blev aflivet permanent. Star Trek så ud til at være definitivt død. Lige indtil... I 1977 udkom den første Star Wars film og blev en global megasucces. Straks efter begyndte alle i Hollywood at spekulere over, hvordan de selv kunne søsætte en succesfuld science fiction franchise. Star Treks popularitet eksploderede i 1970'erne, da den blev genudsendt. Conventions blev holdt i tide og utide, en animeret og prisbelønnet animationsserie røg i æteren, og en helt ny live-action-serie kom i støbeskeen. Star Trek Phase 2. Men da Star Wars blev en så astronomisk succes, udbrød en af Paramounts overhoveder pludseligt under et møde om fremtidige filmprojekter: "Vent, har vi ikke noget, der hedder Star Trek?" Og vupti, pludselig var Star Trek på direkte kurs mod det hvide lærred. Star Trek, the motion picture. Den allerførste Star Trek-film, Star Trek The Motion Picture, udkom i 1979, 10 år efter serien stoppede, og alle karaktererne var tilbage igen. Filmen foregår også omtrent 10 år efter seriens slutning, altså stadigvæk i det sene 23. århundrede, hvor en ondsindet rumsky er på kollisionskurs mod jorden, og kun Kirk og Enterprise kan standse den. Det er en tankevækkende, filosofisk og meget, meget lang film, som ofte har flere minutter lange sekvenser uden dialog, hvor måbende besætningsmedlemmer glor på forældede special effects. Filmen har sine øjeblikke, jo vist, og Jerry Goldsmiths guddommelige score er et af de bedste af sin slags, men filmen sætter for alvor ens koncentrationsevne på prøve. Star Trek The Motion Picture blev alligevel en dundrende succes, så selvom den dengang faktisk var den dyreste film, der nogensinde var blevet lavet, havde Paramount stadigvæk blod på tanden, og de gav grønt lys til en toer. Star Trek 2 The Wrath of Khan, en væsentligt anderledes film på alle leder og kanter. De fleste kritikere betegner stadigvæk Star Trek 2 som den allerbedste Star Trek-film, og den er da også fremragende. Et mere tempofyldt og let fordøjeligt action-eventyr, hvor i Ricardo Montalban er fremragende som den genmodificerede superskurk Khan, som Kirk og Company første gang støtter på i den oprindelige tv-serie. Filmen har en lidt sløv midterdel, men den kompenserer med et brag af en slutning, som byder på et dødsfald, der får tårkanalerne til at vibrere. Som Quentin Tarantino engang sagde, Star Trek 2 er den ultimative hævnfortælling. Ja, Tarantino citerede sågar filmen i Kill Bill. Så rullede snebolden, og blot 2 år senere i 1984 udkom den tredje Star Trek-film, The Search for Spock, som var mere ujævn end sin umiddelbare forgænger, men som også havde godt skuespil og nogle mindeværdige momenter. Det er blandt destruktionen af besætningens højt elskede og legendariske Enterprise. Og Star Treks popularitet eksploderede for alvor i 1986 med premieren på Star Trek 4 The Voyage Home, som udgjorde kulminationen på den historie, som begyndte i Star Trek 2. Den fjerde Star Trek-film afveg kraftigt fra sine forgængere ved at pejle ind på en mere humoristisk tone. Star Trek-besætningen rejser tilbage i tiden til 1986 for at snuppe et par truede pukkelvaler med hjem til det 23. århundrede. Det lyder gakket, og det er filmen også, men den er også fuldkommen uimodståelig, vildt underholdende og endda en smule bevægende. Især takket være det evigt blændende samspil mellem skuespillerne. Star Trek 4 var den klart mest karakterdrevne film i serien på det tidspunkt, og både kritikerne, publikummet og det amerikanske filmakademi var op at køre. Sidstnævnte gav endda filmen 4 Oscar-nomineringer. Som den allerførste af alle filmene blev Star Trek 4 også en kæmpe succes uden for de amerikanske breddegrader.
Og som en direkte konsekvens af succesen, genoplevede Paramount ideen om at lave en ny Star Trek-serie, og Gene Roddenberry var med på ideen. Det var Trekkies til gengæld ikke, for planen var at placere den nye serie, som fik navnet Star Trek The Next Generation, i det 24. århundrede, knap 100 år efter Kirk og Spocks futuristiske eventyr, og med en helt ny besætning, bestående af blandt andet den skaldede kaptajn Picard og androiden Data. Men 27 millioner amerikanere så alligevel det allerførste afsnit den 28. september 1987, og de stærke seertal fortsatte i alle de 7 år, som serien kørte, hvor den hurtigt beviste, at den snilt kunne stå på egne ben. Serien blev endda Emmy-nomineret i kategorien bedste dramaserie, og efter et par middelmådige sæsoner fandt serien fast fodfæste i sæson 3, med afsnit som The Best of Both Worlds, hvor kaptajn Picard blev kidnappet af de ondsindede Borgs, og senere dukkede velkendte karakterer som Spock og Scotty også op, men The Next Generation havde bestemt ikke behov for at snylte på sine forgængere. Seriens cast og manuskriptforfattere var stærke nok på egen hånd, og i 1994 rundede serien af med et brag af en finale, der fik 40% af USA's fjernsyn til at tune ind. Alt imens The Next Generation-besætningen slog gækken løs på flimmerkassen, udforskede den gamle Star Trek-besætning stadigvæk det ydre rum i biografens mørke. I 1989, da den 3. sæson af The Next Generation var under opsejling, kom den 5. Star Trek-film, Star Trek 5 The Final Frontier, instrueret af William Kirk Shatner. Men den gamle garde var allerede ved at blive overskygget af det yngre hold på tv'et. Filmen druknede i en uhyre stærk blockbuster-sæson, og fuldt forståeligt var hverken kritikerne eller fans begejstret for den ofte ufrivilligt komiske fortælling om Star Trek-besætningens søgen efter selveste Gud. Det kunne meget vel have endt som den gamle Star Trek-besætnings allersidste eventyr, og det var også lige ved at næsten. Men i 1991 fik de pensionsklare stjerneflådeofficerer lov til en allersidste omgang eventyr i Star Trek 6, The Undiscovered Country, en af de absolut bedste Star Trek-film, og samtidig en fornem allegori, hvor i det klingonske imperium, som længe har været en af stjerneflådens ærkefjender, oplever en energikatastrofe, der tvinger dem til at søge fred. I virkeligheden er det en historie om Sovjetunionens fald oven på katastrofen i Tjernobyl. Ja, klingonernes leder hedder endda Gorkon, lidt ligesom Gorbachev, og så er det også en film, der vedkender sig sin karakterers høje alder, og som med liv og sjæl leverer en klassisk Star Trek-fortælling om tolerance, alderdom og håb, og som samtidig er spækket med førsteklasses action. Et værdigt farvel til det første Enterprises galante besætning efter 25 års solid underholdning. Gene Roddenberry døde i øvrigt 1 måned før filmens premiere, og hans aske blev ganske passende skudt ud i rummet via raket. I 1993, et år før The Next Generation forlod flimmerkassen, gav franchisens popularitet sponsorerne hos Paramount endnu mere blod på tanden, så endnu en ny Star Trek-serie blev skabt. Star Trek Deep Space Nine. I modsætning til de foregående serier, foregik Deep Space Nine i stedet på en rumstation. Serien foregår i samme tidsrum som The Next Generation, og den finder sted i yderkanten af Føderationens rum, hvor der ikke altid er adgang til Føderationens uendelige ressourcer. Dermed var grobunden lagt for en langt mere seriøs Star Trek-serie, som mange hardcore Trekkies ofte fremhæver som franchisens allerbedste, især fordi det er den eneste af serierne med en længerevarende historie, som der bygges videre på uge efter uge. Halvvejs igennem serien udløses en intergalaktisk krig, som varer flere sæsoner, og som tog franchisen i helt nye, dystre og uforudsigelige retninger. De enorme rumslag, som ofte bestod af flere hundrede rumskibe, er endnu ikke blevet overgået på tv. Seriens skabere og manuskriptforfattere skabte senere det nye og blændende Battlestar Galactica reboot, som deler forbavsende mange ligheder med Deep Space Nine. I 1994 nåede franchisens popularitet sit foreløbige klimaks. The Next Generation var på vej til at slutte med et brag, og de skulle overtage filmfranchisen. Deep Space Nine var godt i gang. Endnu en serie, Star Trek Voyager, var på tapetet, og kaptajn Kirk og kaptajn Picard fik endda lov til at dele forsiden på selveste Time Magazine. Det lod til, at intet kunne standse Star Trek-maskinen. I Star Trek Generations fra 1994, som fik biografpremiere få måneder efter slutningen på Star Trek The Next Generation, dukkede Kirk op for en kort bemærkning, men Picard og company var i førersædet på den forbavsende modne og eftertænksomme science fiction film, som måske ikke ligefrem leverede det storstilede actionbrag, som trailerne havde lovet, men som på en sober facon gransker, hvad det vil sige at være dødelig. En film med noget på hjerte, og så også en veloplagt Malcolm McDowell som skurk.
Star Trek Voyager begyndte i 1995, og serien foregik i samme tidsalder som Next Generation og Deep Space Nine, altså det 24. århundrede. Her følger vi rumskibet Voyager, som i seriens allerførste afsnit bliver slynget 70.000 lysår væk, og derefter begynder en 70 år lang hjemrejse igennem uudforsket rum. Det er et glimrende koncept, men der går ikke længe før serien begynder at køre i selvsving og gå Next Generation i bedene med en lind strøm af forudsigelige episoder med ugens rumvæsen, rumfænomen, computerproblem. Serien havde sine momenter, jo vist, især da borgerne indimellem dukkede op, men den var og er stadigvæk franchisens svageste led. Vi citerer lige James McAvoy fra vores interview med den kære skotte tidligere i år. I wouldn't go so far to say I'm like a die-hard Trekkie because I don't know my onions enough. Okay. But I am definitely a fan, especially of the first series as well. Okay. Of the first, incarnation of all. Yeah. My favorite is Deep Space Nine. I don't know if you. I kind of like Deep Space Nine. Yeah. Voyager's my least favorite. Just repeats Next Generation. Yeah. Okay. Yeah. In his nightmares, he can see them. In his mind, he can hear them. Look, Judas. In his soul, he can feel them. I 1996 kom den første The Next Generation spillefilm, som udelukkende havde Picard og company på plakaten. Star Trek First Contact, en af de klart bedste Star Trek spillefilm. Picard må konfrontere sine værste mareridt og sin værste fjende i et nyt opgør med borgerne, som han med nød og næppe undslap i tv-serien. Ligesom de bedste Star Trek-film er First Contact spækket med referencer til andre Star Trek-episoder og film, mens den samtidig er ekstremt let tilgængelig for de uindvidede sjæle. Det var også den første Star Trek-film, der blev en dundrende succes herhjemme i Danmark, og filmen er først og fremmest enormt vellavet med fabelagtige computereffekter af ILM og med en stribe af fantastiske actionsekvenser, der får nerverne til at sidre. Der er tale om en af franchisens allerstørste bedrifter. Men derefter gik det ned ad bakke for Star Trek. Voyager sluttede i 2001 med et rædselsfuldt og utilfredsstillende dobbeltafsnit, og Next Generation besætningens næste film, Insurrection, var en børnevenlig og pinlig affære, som nedprioriterede den gode historie til fordel for barnlig humor og kedelige moralprædikener. I modsætning til First Contact blev Insurrection langt fra nogen enorm finansiel succes, og det blev den næste film, Star Trek Nemesis, heller ikke. Derimod blev Nemesis franchisens første regulære flop, og med god grund. Next Generation-besætningen takker af med en slap affære, der lader til at ignorere franchisens historie fra de sidste mange år. Og selvom den Oscar-nominerede forfatter bag The Aviator og Gladiator, John Logan, forfattede drejebogen, så undgår historien ikke at ende som noget banalt roderi, der fortæller en historie, som man synes at have hørt 100 gange tidligere i tv-serierne. Instruktøren Stuart Baird formår også kun at hive teatralske præstationer ud af sine tydeligvis trætte skuespillere, og så slutter filmen også med et påklistret karakterdødsfald, som tilsyneladende kun er tvangsindsat for at give den svage historie en smule pondus. Det lykkes ikke. En af filmens få forser er en 24-årig Tom Hardy i rollen som skurken Shinson. Hardy er i øjeblikket ved at blive en mindre verdensstjerne, ikke mindst takket ved hans blændende præstation i Christopher Nolans Inception, og han spiller også snart skurken Bane i Nolans næste Batman-film. Umiddelbart før Nemesis floppede i biffen, blev den 6. og pt. Sidste Star Trek tv-serie søsat, Star Trek Enterprise. Den nye serie foregik før den oprindelige Star Trek-serie, altså omtrent 150 år ude i fremtiden i det 22. århundrede. Med en spralsk marketingskampagne og ved at droppe ordene Star Trek i titelsekvensen, forsøgte seriens bagmænd, de samme som superviserede Voyager, at hive et nyt og yngre publikum med ombord. Men Enterprise viste så hurtigt bare at være mere af det samme, og det var ikke før dens 3. sæson, hvor nye manuskriptforfattere kom ombord, at den omsider levede op til sit potentiale og skildrede, hvordan det Star Trek-univers, vi havde set i de andre film og serier, blev til. Men til den tid var seertallene allerede dalet enormt, så selvom anmelderne efterhånden var blevet vild med serien, og fans omsider blev begejstret for nyt Star Trek igen for første gang i årevis, blev serien afbrudt i 2005 efter sin 4. sæson. Alle planer om fremtidige Star Trek-produktioner blev skrinlagt, og selvom der de efterfølgende år huserede masser af rygter om potentielle nye Star Trek-film og tv-serier, skete der intet, og Star Trek lod til at være definitivt død. Helt definitivt denne gang. Men efter et regimeskift hos Paramount Pictures endte Star Trek i hænderne på manuskriptforfatterne Roberto Orci og Alex Kurtzman, 2 hardcore Trekkies, som sammen med deres trofaste partner J.J. Abrams fik overdraget nøglerne til franchisen. Og efter adskillige års planlægning og rygter udkom den 11. Star Trek-spillefilm i maj 2009,
Og med titlen Star Trek uden nogen tal eller undertitler, var det tydeligt, at der var tale om en helt ny begyndelse. Filmen beretter om Kirk, Spock og Enterprises allerførste intergalaktiske eventyr, og den største triumf ved Abrams film er, at den ikke blot ærer sine rødder, men at den også formår at plante sine egne i jord, der ikke havde virket frugtbar i årevis. Det er en fabelagtig blockbuster, rig på både storstilet action og også intimt og følelsesladet karakterdrama, en noget sjælden kombi i nutidens Hollywood. Filmen blev den største kassesucces af alle de 11 Star Trek-film. Den blev den første Oscar-belønnede del i serien, da den vandt i kategorien bedste makeup, og så fik den samtidig så glimrende anmeldelser over hele linjen, at en fortsættelse lynhurtigt blev bestilt. Som det ser ud i øjeblikket, får vi fortsættelsen at se enten til jul næste år eller sommeren 2013. Alt i alt må man altså konstatere, at når nu Star Trek er så stor en frugtkurv, er det umuligt at undgå nogle rådne æbler. Men hvis man tager sig tid til at give franchisen den seriøse chance, som den fortjener, vil man opdage et væld af fænomenale historier. Og husk i øvrigt, at du inde på Filmz kan læse anmeldelser af næsten samtlige Star Trek spillefilm og tv-sæsoner. Det er blandt den splinternye boks med alle 3 sæsoner af den oprindelige tv-serie på Blu-ray, som bestemt er værd at eje. Det er alt for denne gang på Filmz TV, men vi vender naturligvis tilbage i næste uge, hvor vi kigger på en anden stor science fiction franchise, Star Wars-sagaen, som netop er udkommet på Blu-ray. Husk, at du let kan finde alle vores Filmz TV-udsendelser på hjemmesiden under Filmz TV-fanebladet. De ligger også i high definition på videovideo.dk, hvor du også kan finde flere udsendelser af Railgun TV, vores web-tv-program om spilverden. Du kan også læse flere anmeldelser og artikler på Filmz, som du kan diskutere i vores omfattende forum.